Hej og velkommen til World of Luke Akadille. I denne video, der vil vi gerne vise, og I kan lige vide, fordi det er vores første video, kan I lige vide, vi er 2 om denne bruger. Så der kommer lidt forskellige ting. Men i denne video vil jeg gerne vise jer, hvordan man downloader Hypercam 2. Det første de gør, der er selvfølgelig åbnet af internet. Bagefter, så går jeg ind på, så går jeg lige ind på Google, og i søgefeltet skriver I i søgefeltet, der skal I skrive soft, altså ligesom softgun, soft unik, sådan her, SOFTONIC. Så tager I nummer 2, så kommer jeg ind på en hjemmeside, og så sådan ud. Heroppe, der skriver I Hypercam 2. Her, så skriver I download, og så tager I download, og så er jeg i gang med at download. Det kan godt være, at jeg er sådan der. Men fordi jeg allerede har dette program, så trykker jeg kasser, men I skal trykke igennem. Så når I er færdige med at downloade det, så kommer der sådan her frem. Det var min tutorial til, hvordan man downloader Hypercam 2.